Er det rigtigt, Flemming? Hvor meget er der? Hvor meget? Hold kæft. Hvis jeres mødre vidste, at de gjorde det straks her. Så vil de blive stolte, Henrik. Vil I blive stolte? Kirsten vil være stolt. Sindssygt! Kigger lige ned en gang, ja. Der er fandme langt ned, Henrik. Du skal nok komme til at kigge ned, når vi står derude. Okay, der er... Er du klar, Esben? Den er mere ulækker, end den var før. Sindssygt, mand. Fuck. Du har lige været vant til det hele nu. Okay. Vi skal bare presse mod hinanden. Ja, men kan vi ikke lige slappe af, fordi jeg synes ikke, jeg har så mange kræfter i... Altså, der er ingen grund til at presse. Nej, bare du holder mig, så jeg læner mig med. Mine arme er helt strakt nu, ikke? Sådan, ja. Pres mig. Pres! Så bliver jeg nødt til at lægge mig lidt ud. Jamen, det skal du fandme også. Hvad så, når du vejer så meget mere, end jeg gør? Hvad siger Fedeberg? Ja, sådan der. Okay, jamen, det er meget mere heldigt her. Ja. Og kig lige ned. Nej. Du skal holde mig. Du skal presse mig. Ja, men jeg ved det godt. Ja, det er en god stilling, det her. Henrik! Kig lige op. Vi fortsætter. Du kan godt se, at vi kan godt pille den der snor af midt i. Den tror jeg slet ikke ud. Sådan, ja. Står godt nok, ikke? Jo, den er fed, den her Flemming. Hold kæft, den er fed. Ja, den er god, øvelse. ikke? Ja, den er fed øvelse. Så bliver det lidt tricky nu. Skal vi til at have balancen tilbage.